I dag der får vi besøg af Tommy Ahlers, uddannelses- og forskningsminister, og vi glæder os til at vise ham vores nye VR-simuleringer, som vi bruger i vores naturvidenskabelige undervisning. Og vi er det første universitet i Europa, som faktisk anvender de her simuleringer. Det er også, at du bruger flysimulatorer og andre. Det er jo simulation i det hele taget, som man kan gøre. Nu kommer vores velkommen. Hej, Tommy. Susanne. Instituttet her på Instituttet. Ja. Vi er rigtig glade for at byde dig velkommen og introducere dig til vores nye initiativ. Ja, jeg står med et par briller på. Ja. Jeg tænker, vi starter med det nu, eller? Hvad det er for nogle celler, og det er stamceller, vi arbejder med. Og hvis man er i tvivl, så kan man så gå ind og læse noget teori om det. Ja. Så det giver altså også en god læring inden for hvad man nu engang har gang i. Ja. Mm. Så som studerende er jeg i hvert fald positiv overrasket. Så får du den her i hånden. Yes. Sådan. Hvor god er jeg på sådan en skala fra nye studerende til første gang? Men så skal vi have pipettespidser på, inden vi kan begynde at arbejde. Det ligger lige på højre hjørne. Peger jeg over. De blå. Ja, de blå, den blinker over i højre hjørne. Dem der, yes. Det der. Ja. Så man får sådan hele tiden realismen, ikke? Det er fuldstændig de samme arbejdsgang, du vil have i et laboratorium. Jamen, jeg kan godt bruge lang tid på det her, det synes jeg. Det er det, man kan. Man bliver helt opslugt. Ja, præcis, ja. Men jeg tænker, det er at have et projekt her, hvor vi tager en ny teknologi, og så prøver at have sådan en forskningsmæssig tilgang til det, og finde ud af, hvad virker, hvad virker ikke. Det er jo den rigtige måde, og den rigtige tilgang til en ny teknologi. Nogle gange skal man bare prøve det, og forsøge det, og teste det. Andre gange skal man have en lidt mere struktureret tilgang til det. Og det har vi altså her i forhold til de her virtuelle teknologier. Min ambition er, at vi bliver meget bedre til, på tværs af alle uddannelser og i alle områder, på alle fagligheder, bliver bedre til at bruge teknologi, til at man sørger for, at vi får gør det mere spændende, gør det mere levende, og får mere viden ud af det. Ja, nu har vi haft besøg af ministeren, og det var rigtig spændende. Han stillede nogle rigtig gode spørgsmål, da han prøvede vores simuleringer. Så nu er det bare med at klø på og komme i gang med det her.